Western Digital er mest kendt for at lave harddiske, men inden for de sidste par år er de også begyndt at lave nogle rigtig små og smarte medieafspillere. Den nyeste, den hedder WDTV Live og er ufattelig lille i forhold til de andre afspillere, vi har taget med i den her test. Den minder mig sådan størrelsesmæssigt lidt om den bibel, jeg fik, dengang jeg blev konfirmeret. Og det siger altså ikke så lidt. Fjernbetjeningen, den er også ufattelig lille. Meget smart. Der er ikke alt for mange knapper, der er lige præcis, hvad du har brug for. Og hvis der var sådan en nøglering i, så ville det virke helt naturligt, fordi den ligner sådan lidt et stykke plastik. Men den fungerer ganske glimrende, og den kan det, den skal. Ligesom selve boksen, så er brugerfladen på WDTV Live utrolig simpelt bygget op. Det ser ganske pænt og nydeligt ud, og der er ikke så meget at tage stilling til her. Det er meget nemt at finde rundt i. For eksempel, når vi kører på video her, så kører vi der, og så kommer vi ud og får nogle nye muligheder, sådan noget som medieserver og network shares. Der er selvfølgelig indbygget Ethernet-port, så du kan koble den til netværket. Du kan også se YouTube-videoer osv. Det er meget simpelt, og hvis du sidder og tænker, det har jeg da set før det her, så har jeg også haft samme tanke. Det ligner noget fra PlayStation 3, deres menusystem der. Men jeg vil så sige, der er ikke noget galt i at kopiere det, så længe udgangspunktet er i orden. Og det må man sige, det er her. Det fungerer rigtig godt, og det er meget nemt at finde rundt i. Ligesom flere testens øvrige afspillere, så kan WDTV Live selvfølgelig afspille videoer i høj opløsning, 720p og 1080p. Og det klarer den ganske aldeles glimrende. Det kører flydende og lækkert, og ingen knas overhovedet. Det er i sig selv imponerende, men endnu mere imponerende, når vi ser på, hvor lille den her kasse er. Hvis vi går bare et par år tilbage, så krævede det en vanvittig stor og tung computer og en hurtig processor for at trække de her tunge MKV-filer. Men det er altså ikke nødvendigt længere. Nu kan man nøjes med sådan en lille kasse som den her. WDTV Live er ikke nogen afspiller med en masse fede ekstra features og lækre finesser. I stedet så er det en afspiller, der bare er sat i verden for at afspille dine filer, og det gør den ufattelig godt. Den er super lille og lækker, og den koster ikke ret meget. Vi har fundet den helt ned til 700 kroner, hvilket må siges at være lidt af et røverkøb. Samlet set så har vi givet WDTV Live 5 ud af 6 mulige. Thank you.